Hej Carsten. Hej Thomas. Velkommen til. Tak skal du have. Carsten, tak fordi du deltager i dag. Selvfølgelig. Temaet er dansk-tysk virksomhedskultur og ledelseskultur. Og jeg vil rigtig gerne dele din erfaring på det her område med mit netværk. Hvis det er sådan, at man som dansker undervurderer forskellen, så kan det være meget svært at få den succes, man gerne vil have på det tyske marked. Det ved du, det ved jeg, men det er der faktisk mange, der ikke er klar over. Vi har kendt hinanden i over 10 år, dengang du var direktør hos Royal Greenland. Efterfølgende så har du været VP hos Carlsberg i en årrække, både i Tyskland og i Danmark. Du har også prøvet andre brancher. Blandt andet så har du været nede i en gammel tysk industrivirksomhed, som du reddede ud af en konkurs. Carsten, hvis det er sådan, at man nu skal have succes på det tyske marked, hvad er det så, man skal være opmærksom på? Hvad er det, der er vigtigt? Jeg tror, altså nu kom jeg til Tyskland for mange år siden, da vi lærte hinanden at kende i Royal Greenland, Wilhelmshaven. Tror jeg, selvom mit tyske var egentlig ikke helt skarp, jeg er født opvokset i det sønderjyske, og tysk har altid ligget mig let, men jeg var ikke skarp, for jeg har ikke talt tysk i over 15 år, da jeg kom til Wilhelmshaven. Jeg tror, det der gjorde, at opgaven lykkedes i Wilhelmshaven, var ydmygheden. Jeg kom ikke og sagde, nu spiller jeg dansk smart, og nu skal de have en dansk kultur. Jeg tror, det her med at forstå, at du skal have respekt for den kultur, du kommer til. Du må gerne forklare dem retningen, hvor du vil hen, men virkelig forstå, hvad det er for en kultur, du er i, er nok en af hovedhjørnestenene i at være succesfuld som dansker i en tysk-dansk virksomhed. Okay. Kan du give et eksempel? Jamen, jeg tror, en af de ting, jeg bemærkede, da jeg kom, det var, at de havde et meget sådan et lukket kontormiljø. Døren var lukket. Man gik på arbejde, lukkede døren og sad og lavede sit arbejdsområde meget dygtigt og meget fagligt dygtig medarbejdere. Men døren var lukket, og jeg fandt ud af, at hvis jeg skulle have den her kultur, hvor vi skulle bruge hinanden, gå på tværs af organisationen, så skulle man åbne døren. Så jeg forklarede dem, at her der åbnede jeg min dør. Min dør var åben, og jeg skulle også fortælle dem, at de skulle bruge mig som en daglig sparringspartner. De skulle ikke komme til mig, når der var et akut problem, og så skulle de sige, hvad siger du? Ja, nej. Men de skulle bruge mig til som en del af hverdagen. Og det var en overraskelse for dem, og det brugte meget tid på, at jeg blev en del af dem, og min dør stod åben, og de kunne komme og diskutere og debattere tingene. Det var en stor udfordring for dem, men det var forholdsvis effektfuldt i dagligdagen. Carsten, den industrivirksomhed, du så kom til lidt senere, nede i Düsseldorf, det var jo lidt af en udfordring, fordi man kan sige, både virksomheden og også deres medarbejdere lå ned. Hvordan klarede du en turnaround i sådan en virksomhed? Hvad var det, du gjorde dernede? Jamen, jeg tror lidt igen, når vi nu taler kulturforskel, jeg tror lidt, at du skal finde ud af, på hvilken del af boldbanen du vil spille. Jeg kom jo ikke med en specifik industrierfaring med den opgave, jeg stod overfor. Så det var ligesom med at finde organisationen på det rigtige punkt, hvor vi ligesom skulle spille. Hvad var det, vi skulle tage os af? Hvad var det for et problem, vi stod overfor? Og være klar i kommunikationen til organisationen. Hvor vi hen? Hvorfor? Og hvad forventer vi af hinanden? Det gjorde jeg meget ud af. Og jeg tror også, det gav hurtigt pote i deres respons at sige, vi ved, hvor Carsten vil hen. Han er klar i sin kommunikation. Og kommunikationen var egentlig min løftestang til at få løst opgaven. For jeg havde meget dygtige specialister omkring mig, både på finanssiden, på operationssiden, kvalitetssiden. Men jeg satte holdet, og jeg tror, det der gør en dansker, skandinav, lad os sige, succesfuld i det, de gør i Tyskland, det er, hvis du sætter holdet på en dansk international måde og spiller som holdspiller. Det får du en enormt powerful af, og det tror jeg også har været en af mine succeser, det er at sætte holdet. Og det kan man bruge som dansker forholdsvis effektfuldt, når du er i en tysk organisation. Det kan jeg kun give dig ret i. Altså, det kan jeg også mærke, når vi er ude hos vores kunder, at der er rigtig meget fokus på det faglige. De er rigtig gode på systemer og strukturer osv. Men de har ikke den samme menneskelige tilgang. De har ikke den samme ledelsestilgang, som mange danske virksomheder har.
Det er jo også derfor, at ikke kun dig, Carsten, men mange tyske virksomheder foretrækker faktisk danske ledere. Altså vi har mange, jeg er overrasket over, hvor mange rent tyske virksomheder, der rent faktisk har danske ledere siddende helt oppe i toppen. Man kan jo starte med Adidas for eksempel, men også mange mindre ukendte virksomheder, især her i Nordtyskland. Og det er netop fordi, at danske ledere har en anden ledelsestilgang. Jeg tror da også, Thomas, at en af de ting, som var en ofte, der brændte dig og mig sammen, var jo, at vi skulle løse en ledelsesmæssig opgave. Det var ikke det faglige, vi skulle diskutere. Det var ikke, hvordan produktionen skulle sættes op. Det var, hvordan vi fik sat teamet, hvordan vi fik udviklet organisationen og den enkelte medarbejder. Og jeg tror også det, der gør, at hvis du har respekt for, at du har brug for hjælp, support til at løse den opgave som dansker, og finder de eksperter, der kan hjælpe dig til den konkrete ledelsesmæssige opgave, så tror jeg, at du kan gøre dig selv succesfuld. Og det er ofte det, der bragte også sammen, det var, at jeg måtte finde en, der ved lidt omkring den tyske kultur, og hvordan kan du hjælpe mig med organisationsudvikling. Ja, men det er fuldstændig rigtigt, og den erfaring, som vi jo gør, for man kan sige, at tyskere er dygtige, danskere er dygtige, men hvis du nu er i stand til at tage det bedste fra begge kulturer, så tror jeg faktisk, du har et forspring i forhold til mange andre. Og ja, du har ret i, det ene er selvfølgelig at finde de rigtige mennesker i et team, og finde de rigtige mennesker til de positioner, du nu skal besat. Men det andet er jo også langfristigt at gøre det til en succes. Det er ikke nok at finde de bedste personer, hvis ikke du er i stand til at lede dem frem til de resultater, der nu skal nås. Jeg tror også, det der har egentlig, hvis vi kigger lidt på de over 10 år, vi har kendt hinanden, der har altid været samtalepunktet, det har jo været, hvordan får vi sat det stærke team? Ikke fordi vi har altid gået ind og sagt, nu skifter vi en masse ud, men hvordan udvikler vi organisationen? Og det er det, vi har drøftet. Hvordan tager vi den enkelte medarbejder, som kan udvikles, og hvad skal den enkelte medarbejder udvikles i hvilken retning? Og det tror jeg gør dig enormt powerful som direktør eller som leder i Tyskland, hvis du forstår at udvikle en organisation, for de er meget kompetente, men vi kan støtte dem i deres ledelsesudvikling, i deres kompetenceudvikling, og det er også det, der bragte dig og mig sammen, ikke? Ja, absolut. Carsten, jeg vil ikke springe tidsrammen. Tusind tak, fordi at du lige ville dele det her med os, og fortsat held og lykke, og tusind tak for det gode samarbejde. Ja, vi har mange gode snakke fremover. Vi tales ved, Thomas. Hej. Det har vi i hvert fald. Hej, Carsten.